Carolina. Oh shit. Halløjsa og velkommen til Fortnite Battle Royale. Og jeg spiller en ny game mode, Getaway. Let's go. Okay. Så er de der, ja, hvad skal man kalde, lama juveler ting. Så med op i de der vans. That one. Jeg har ikke fundet nogen enemies, jeg kan dræbe endnu. Hello there. Oh, no. Got him. Fucking a lord loot. Nå, vi vil nok bare fortsætte. God damn lord loot. Okay, der er vist... Åh, der er en af byggen der. Skal nogle granater, skal han ikke? Fucking wanker. Kobe! Eat him, you son of a bitch. Så han selvfølgelig stod ved af. Står lige der. Oh my god! I swear! Juggernaut does nothing! Bam! Fucking go to Fortnite. Let's go. Oh, there's in the park, come up to them vein dub. Fuck down. Boom! Ha! Nej, nu er jeg faldet ned og død. God damn idiot. Jeg tror, han kan slippe væk fra mig. Spis søm. Der er kun en, der kan få den her victory, eller det er mig. Hvor er aim assist den? Fucking hell. Der er den der. Ej, hvad fanden laver jeg? Åh, jeg er lort til at bygge. Dø nu. Got him. Fuck yeah, go. Oh, jeg kan bare slet ikke bygge, jeg kan ikke. Ja, sådan der. Kom så. Ikke nogen skyde noget dernede. Ja tak! Woo! Jeg håber I videoen og ses næste gang. Bye bye!